Is he good? Stop. Hvem gjorde det? Det var mig, der var ja, så. Spis. Nam. Skal jeg holde din telefon? Du vil da starte med en ske. Nej, det tager du med en ske. Det var dejligt. Hvad dejligt, mand. Ja, det er lækkert. Blodskub i næsen, der popper ud, når du snakker. Det er lækkert. Ja, det er positivt på, ikke? Ja, han er et, det der kan jeg også klare. Så er det lidt til hul. Ja, det smager dejligt. Ja, det er positivt på. Det er varmt. Jeg tror, det er en god kage. Hvad kunne du se? Ja, det er fordi den bliver jo ganget op, den bliver forstørret. Du må godt slukke det med et stykke hurtigt. Ved du, hvor man gør det her? At det ligger vi lige der, ikke også? Ej, det ser simpelthen så sjovt ud med det der flødeskum, der hopper ind under næsen for ham. Det kan næsten ikke være i. Bare en lavkage, ikke? Ja. Men der er en hund, der samler op. Ja, det er det, man tænker for, det ved Ja, det er dejligt. Det er lækker. Nej, det må han sgu nok have lov til. Nu kan den op i koden. Ja, det får den. Hun får den, ja. Det gør jeg sådan set. Det er noget, det er.